prøv lige at se, hvad der lige er kommet ind ad døren her i dag til os her i Morfars. Det er den nye Violent Jetboat, og solen skinner, og jeg har en sø, og vi skal ud og sejle med båd. Så følg med i den her video. Godt, så tror jeg, vi fik Violent Jetboat i vandet. Og mens Oliver han lige fokuserer på den her, så vil jeg lige prøve at vise jer nogle af de features af det. Selvfølgelig kan båden sejle lige ud. Fuld gas lige ud. Men den har altså også et par andre fede funktioner. Jeg tror, jeg sagde det her med, at man kunne skrue op og ned for farten. Lad os lige prøve at skrue helt ned for den og se, hvor langsom man egentlig kan gøre den. Så det her det er nu fuld gas i slow mode. Det må sige, at være relativt langsom. Og hvis jeg skruer fuld op igen, så har jeg faktisk testet den her båd i små swimmingpools også. Prøv at se her, hvor skarp den sådan set kan dreje. Hvis jeg lader være med at røre gassen og bare drejer på rattet, så kan den faktisk sejle uden at give gas. Prøv at se her. Altså man skal virkelig ikke have et ret stort bassin, før man faktisk kan sejle med den her båd. Fordi den kan simpelthen dreje så skarp. Det har vi aldrig før set i en båd. Og nu sejler den jo helt gakket. Og det er fordi, den har rent faktisk en funktion indbygget i sig, så hvis man lægger den på hovedet, så kan den vende sig selv. Skal vi lige teste en gang? Det tror jeg. Violent Jetboat, det er noget helt nyt i vores program. Og der er nogle specifikke årsager til, at vi har taget den her båd ind, for den kan nemlig nogle ting, som vi ikke har set i nogen andre både, i hvert fald ikke i den her prisklasse nogensinde før. Lad mig lige starte med at gå igennem, hvad det er. Først og fremmest, så er Violent Jetboat en jetboat. Og hvad er nu det for noget? Jamen, der er ikke nogen skrue på. Måden, den får fremdrift på, det er faktisk på samme måde, som man gør på en jetski eller en jetscooter. Den suger vand ind igennem de her sådan, kanaler her på forsiden, og så spytter den det ud igennem de her sådan, jets her om bagpå. Den har to jets, en i hver sin side, og det bruger den til også at styre med, så når man drejer til den ene side, så cutter den lidt af gassen på den modsatte motor, og på den måde så drejer den. Det betyder også, at der ikke er nogen skarpe propeller, man kan få fingrene ind i. Det betyder, at der ikke er nogen propeller, der kan få fat i blade osv. Så båden er meget, meget glat. Udover det, så er den ufattelig velbygget. Nu kan I ikke se det på den her sådan, film, der er hernede, men den er relativt tung. Og det vil sige, at den er lavet i god, gedigen plastik. Det er virkelig en stærk og solid båd. Når vi snakker om byggekvalitet, så kan vi se, at det går også igen i måden, man monterer batteriet på. Så batterilugen hernede har sådan et fint system med en tap, der går ind og fanger herinde osv. Og der er en rigtig fin pakning heroppe, hvor at man sætter batteriet ned i. Og som en anden lille fix detalje, hvis vi kan få det med på videoen her, så er der faktisk en bundprop i båden, som man kan åbne for her. Og på den måde kan man lige lukke det vand ud, der nu kommer ind, selvom den er godt forsejlet. Hvad man ikke umiddelbart kan se på båden, når vi bare sidder med den her på bordet, det er, at den er virkelig, virkelig begyndervenlig at sejle med. For man kan nemlig skrue op og ned for farten på den. Så det der med, at vi er rigtig glade for fjernstyrede biler, hvor man kan skrue op og ned for farten, fordi det gør det nemmere for de yngste brugere at bruge den, samtidig med den kan være sjov for lidt ældre, det er nu også kommet til bådene med den her Violent Jetboat. Så det her med, at båden er velkonstrueret, den er tung, den er lavet i kraftig plastik, og så har den altså en ting til, en lille partytrick, som vi ikke har set i både før. Det er, at man kan skrue op og ned for hastigheden på båden. Ja, det er rigtigt. Vi kender det alle sammen for de fjernstyrede biler. Man kan skrue op og ned for hastigheden på dem, og på den måde kan man få en hurtig fjernstyret bil, som også kan bruges af de alleryngste brugere. Det samme er nu kommet til bådene med Violent Jetboat. Så en velbygget båd med justerbar hastighed, uden bevægelige dele. Der er jo ikke noget ror på den, for det er jo kun motoren, der styrer den. Og i justerbar hastighed, så har vi altså næsten en perfekt båd til en førstegangsbruger, der skal have en nem og hurtig båd, som stadigvæk er sjov og virkelig holdbart bygget.